Jamen ja, mit navn det er Hanna, og jeg skal dele lidt i forhold til den andagt, som vi har læst til i dag. Og det første, jeg vil lige dele, som jeg har bidt mærke i, det er det her med, at Gud gør alting nyt. For det i sig selv, det er i hvert fald værd at snakke om. Og til det, så er der et bestemt ord, som allerede nu har betydet rigtig meget for mig her i 2023. Og det er ordet forventninger. Jeg ved ikke, om du, ligesom mig, når du hører ordet forventninger, så kan man godt forbinde det med ordet skuffelse. Men i forskellige kirkesammenhænge, så er det her ord blevet ved med at poppe op for mig. Og jeg har ligesom taget det lidt til mig og tænkt over, hvad kan det her ord egentlig medbringe? For ja, som sagt, så forbinder vi ofte ordet forventninger med skuffelse. Vi kender alle sammen det med, at vi sætter vores forventninger for højt, og vi ender kun med at blive skuffet over det. Og desværre er sandheden også bare sådan, at verden og de ting, vi oplever, ofte skuffer os. Det er måske ikke det, du lige havde forventet, jeg vil sidde og sige nu, men desværre, sådan er virkeligheden bare nogle gange. Men det, der så er så fantastisk, det er bare, at sandheden med Gud er anderledes. Fordi Gud, han skuffer os aldrig nogensinde. Jeg har gennem mit liv lært mig selv, at jeg altid har skulle sætte mine forventninger lavt, fordi så vidste jeg, at jeg ikke ville blive skuffet. Og så vidste jeg, at jeg ligesom ikke ville have en nederen oplevelse over det bagefter. Så gennem hele mit liv har jeg altså øvet mig i at sætte mine forventninger lavt. Men når det så kom til Gud, har jeg jo så gjort det samme. Jeg måske ikke helt turde forvente, at han egentlig kunne gribe ind i min livssituation. Eller ikke helt turde tro på, at han faktisk kunne gøre mirakler eller få folk til tro. Jeg har sænket mine forventninger, fordi jeg var bange for, at Gud han også ville skuffe mig. Men ja, som sagt, så er sandheden anderledes med Gud. Og jeg tror, at 2023 er året, hvor vi skal ture og forvente noget mere af Gud. Vi skal ture og tro på, at Gud han faktisk kan gøre alting nyt, som vi læser i dag. Så det ønsker jeg virkelig skal være en opfordring til os alle sammen. Også det her med, at nu kan vi sige, at vi har allerede været i 2023 noget stykke tid, så måske har man allerede givet lidt op på egentlig det her med nytårsfortsæt og tro på det nye år. Men virkeligheden er også bare, at hver dag begynder der et nyt år. Hver dag har vi mulighed for at sætte forandringer for vores liv. Se forandringer i vores liv. Og Guds nåde er også ny hver dag, læser vi i det, vi har læst i dag. Gud han ønsker hver dag, at vi skal tage et aktivt valg om og virkelig ture stole på, at han faktisk vil gribe ind. Og virkelig ture tro på og forvente, at han kan gøre alting nyt. Og jeg ønsker også bare at opmuntre dem, som måske virkelig har oplevet det tæt på, det her med, at verden skuffer. Til dem, som virkelig har oplevet at blive skuffet eller stå i en situation, der bare er så svær og uretfærdig, at man måske endda kan tvivle på, at der er en Gud, som virkelig kan forandre tilværelsen. Hvis du står i den situation, så ønsker jeg virkelig at opfordre dig til at tro på, at Gud han virkelig kan forandre din livssituation. Og ikke mindst, at han kan gøre ja, alting nyt, men at faktisk også kan bruge din fortælling som et vidnesbyrd til andre mennesker, så de kan opleve at komme til tro. Fordi uanset hvor svære livsvilkår eller en svær situation du har stået i, så har Gud bare lovet os. Han har givet et løfte om, at det alting kan forandre sig, og han har det bedste liv i vente for os. Så bare en kæmpe opfordring til, hvis du står i noget, tag det her aktive valg om, at ture tro på, at Gud kan forandre det, og stol på, at Gud han vil bruge din historie til, at andre må komme til tro, og bruge din historie som et vidnesbyrd for mange andre mennesker. Så til sidst ønsker jeg bare virkelig at komme med den her opmuntring, og virkelig understrege, hvor fantastisk den er, den her sætning med, at Gud kan gøre alting nyt. Det er virkelig en sandhed, som jeg ønsker, at vi alle sammen skal tage med i vores liv, og tage med ind i de kommende år, og overbevise os selv om hver dag, at stole på, at Gud faktisk kan gøre alting nyt. Ja. Så til sidst vil jeg bare lige bede en bøn ind over det her, og bede en bøn ind over den kommende tid, som vi går ind over. Så kære far, kære Gud, tak for, at vi må ture og forvente noget af dig i det her år. Tak fordi, at vi må ture og stole på, at du har så meget fantastisk i vente for os.
Gud, jeg beder dig for alle dem, som står i en svær situation, som står med nogle svære livsvilkår, eller står i noget, som bare på alle måder ikke er retfærdigt. Gud, jeg beder for, at vi tror på, at du også griber ind i den situation. Vi tror på, at du også har planer for den persons fremtid. Vi tror på, at du har givet os et løfte, far. Du har givet os en plan for vores liv, og du har givet os alt den håb, vi overhovedet nogensinde kan drømme om. Gud, tak for den tid, vi går i møde. Tak for, at du er noget i Gud, og du er fyldt med kærlighed til os. Jeg beder for, at du hver dag må minde os om, at du kan gøre alting nyt, og du kan være den, der forandrer tilværelsen. Det beder dig for, Jesus. Amen.